Så hej alle sammen, velkommen til det primitive snedkerværksted med Vitus. I dag der er mig og min morfar i gang med mit projekt sofabordet part 2. Og vi skal simpelthen have gjort noget ved de her brædder her, så de bliver perfekte og de kan lime sammen til et nogenlunde fladt bord. Og så skal vi have høvlet det ned og gjort ved. Så det er dagens projekt. Her der kan vi se sådan et bælte, som, eller det er ikke et bælte, men det er en taske, som sidder i bæltet, hvor jeg simpelthen kan have alt værktøjet. Så jeg har min hammer og nogle kiler og mit stemmejern, og hammeren er selvfølgelig til at bruge stemmejernet, så jeg altid har det på mig. Og sådan noget så helt basalt som en skruetrækker, altid godt lige at have ved hånden. Og ja, så det er virkelig det er den nyeste modifikation til mit arbejdskit, eller hvad man nu vil kalde det. Det er jeg meget glad for, at jeg kan have. Og der er stadigvæk masser af plads, altså alle mulige sådan, hvor du kan have alt muligt på dig. Så ja, undskyld for fokusen lige nu, det gider den simpelthen ikke i dag. Der var den. Så det er godt. Så nemt du. Det er meget hårdt. Jeg skulle have haft elhævel. Det er jo snyderi. Så snyder man jo. Ja. Så høvler man dem sammen. Hvis de skal limes sådan her, så sørger man for, at de to kanter er fast sammen. Ja. Det kan man så først høvle, så kan man have båndpuds. Så kan vi sørge for, at det bliver sådan der. Sådan der. Så kører vi den her ned imellem. Så skal de op og sidde i samme højde. Det er fordi, de er så skide skæve. I princippet så er det jo det, man skulle. Så her. Så samler man lige her først, ikke? Ja. Kan du godt se det? Du kan ikke samle mere end det der. Så skal han herop. Herop foran, ikke? Hold da. Så har jeg brugt zoomen igennem. Så hvad sker der nu? Ja, nu skal vi have midten.
købet, der hørte der de to ekstra batterier med her. Og lige nu der sidder der et af de her batterier i, fordi jeg skal teste, hvor god batterilevetid der er på. Fordi det her, det er det sorte, det er det originale, og det her andet, det er det ikke originale. Så det var simpelthen så mange spurgene her, som vi fik samlet sammen, og der er jo rigtig mange af dem. Så det bliver godt, når man skal starte et bål ved dem her. Så nu skal vi bare have ryddet op, og yes, så vi bliver færdige med at arbejde, og det er også ved at blive rimelig koldt for ens fingre. Men en lille status-update på batterilevetiden på det kopibatteriet her. Det er, at jeg har filmet i hvert fald i 2-3 timer nu, og det er kun på 50%. Så det er meget godt, altså det holder rimelig ok. Og man kan sige, når nu at jeg har 3 af dem så, eller et mere af dem, og så et andet et, som er helt ok, så vil jeg sige, så er jeg rimelig godt dækket ind, i hvert fald en hel dags filmning. Så det vil jeg sige, det er altså virkelig godt batteri. Det er godt være, det er lavet i Kina, men det er altså virkelig, virkelig god kvalitet. Men yes, der er ikke så meget andet at sige. Tak fordi du gad med i dagens vlog. Ja, det var en helt normal vlog. Og husk at like og subscribe. Og husk, vi ses i morgen. Psh! Bang!